Nu skal vi prøve at lave en vådtest. Til det skal vi bruge nogle fibre, og så skal man ligesom prøve, at man kan trække nogle tråde fri. Man kan ligesom sådan trække nogle få tråde. Man skal bruge sådan 3, 2, 3, 4 tråde. Og de skal have lidt længde, fordi vi skal trække i dem. Når jeg lidt går hen og gør dem våde, så er det vigtigt, at jeg kun gør den våd på en lille bitte prik. For det på min nøgle kan jeg se, om de knækker i det våde eller i det tørre. At det er det, der har betydning for, hvad det er for en slags stof, jeg står med for et stykke materiale. Når jeg skal gøre den våd, så er det vigtigt, at det kun er lige på midten på tråden, at jeg gør den våd. Vandet har lige fået lov til at sidde der et øjeblik. Nu er jeg klar til at trække. Og så kan jeg se, at tråden knækkede lige der, hvor jeg havde gjort den våd. Og hvis jeg går tilbage til nøglen, så kan jeg se, at jeg skal gå videre ned til næste trin i undersøgelsen. Se på fiberne i loop.